Dags. Det her, det er sådan en genbrugshaul med... Jeg har også været i Matas, og... Hvor var jeg mere? Var jeg andre steder? Og i Tier var jeg også. Ja. Det er bare fordi, det er sådan 2 timer siden, eller sådan noget, jeg var i Tier. Så det kunne jeg ikke lige huske. Ja. Ja. Jeg starter med mine genbrugs... Nej, jeg starter bare med Tier-tingene. Ja. Det var billigst. Og jeg har også været Søstrene Grene. Okay, vent i 2 sekunder. Jeg gør det sådan her. Er der mere? Hvor er den henne? Hallo. Nu skal jeg trille væk fra mig. Okay, det er fra Søstrene Grene. Det er faktisk bare sådan en her. I blå, orange, grøn og sådan en lyserødsrød. Til at lave mine egne produkter og sådan noget. Jeg går lige sådan de der design selv ting. Jo. Som jeg har sagt før. Ligesom. Nej. Jeg skal skynde mig lidt, for jeg har ret mange ting at vise jer. Okay. Og så de ting, jeg købte i Tier. Det er lidt rodet, det her. Kan I godt se det? Nå, det var sådan en manikyresæt ting. Der er altså en pincet der også. Det var bare fordi, at den gad ikke lige komme frem. Den sidder sammen med saksen. Så ja, det er jeg rigtig glad for, at jeg købte. Fordi, som sagt, så kan jeg bedst lide de der flade pincetter til at plukke min øjenbryn. Og den her, den er sådan nogenlunde flad, så det var dejligt. Ui. Hvordan fanden i helvede gør man det her? Sådan, siger vi lige, ikke? Super. Og så har jeg købt nogle ringe i Tier. Jeg ved godt, det ikke lige er det bedste sted at købe dem, men jeg kunne bare ikke stå for dem, for jeg synes, de var virkelig, virkelig flotte. Og de sådan mat, eller de er sådan lidt den dur af negle, jeg har, eller negle, ringe, jeg har på lige nu. Så de passer nok ret godt sammen. Der er sådan en med en perle på her. Så er det en med en fugl på. Ja. Og så er der en med sådan en rose på. Og de er virkelig flotte sammen, synes jeg. Ja. Så dem er jeg rigtig glad for. Noget, som ikke er så spændende. TikToker. Dem har jeg bare behov for nu. Hvor jeg ikke har måttet spise tyggegummi i over 1 år nu. På grund af min bøjle. Så. Og så købte jeg høretelefoner, fordi min lillebror havde ødelagt mine andre. Ja, og det er kun dem her, der passer ind i mine ører. Så. Okay, og så... så er det, jeg købte i Matas. Ja. Og jeg købte faktisk 3 tilbudsvarer, og jeg er rigtig stolt af mig selv lige nu. Det er sådan en gel cream moisturizing dry skin. Altså det er sådan en, der giver sådan fugtighed. Instant freshness står der. Men den hedder Plaisir. Nå, jeg købte den for 35 kroner i Matas, og jeg er rigtig, altså det er jeg virkelig stolt om selv over, at jeg har købt noget på tilbud, som virkelig var så billigt, som jeg havde brug for. En foundation, som kostede 22,5. Og det er uden parabener og uden
Parfume. Det er det hedder. Og så købte jeg en dækstift fra... Vent i 2 sekunder. Jeg får lige sådan spasserflip nogle gange. De der cover stick, de der dækstifter, ja, som jo egentlig er en... Okay, nu er jeg rigtig sur på Matas lige nu. Prøv at se. Det var fordi, jeg ikke kunne få lov til at åbne den først, så nu skal jeg sidde og rense den i flere timer. For klamt. Ej, hvor irriterende. Og den sidder ikke engang ordentligt i, den der. Nå. Så pis. Ja, det er jeg lidt træt af. Man har købt noget, som man virkelig fortryder, man har købt. Nå. Og så var jeg i Kirkens Kors her, som jo er lidt dyrere genbrugsbutik. Men de er virkelig, virkelig søde, dem der arbejder nede i den, der ligger tæt på mig. Og jeg købte en sommerkjole. Jeg har ikke prøvet den, så jeg synes, den var virkelig sød, fordi det er sådan noget silkeagtigt for oven, og så er der sådan et sødt blomstermønster for neden, hvor det er sådan noget tyndt noget, og så er der der indenunder her. Ja, og den synes jeg var rigtig sød. Ja, den er fra Gina Tricot, og jeg burde kunne passe den, for det er størrelse 34. Ja, og den er jeg rigtig glad for at have købt. Og så købte jeg nogle bukser. Eller ikke sådan nogle cowboybukser, men bukser, som nok er alt for store. Fordi, som I kan se, ja. Men der er snore i, så man kan få dem til at se. Og det ser jo normalt ud, fordi der er sådan en elastik om bagpå. Så de har fået det til, det synes jeg er rigtig fede, dem her. Og det her mønster, jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder, men det er faktisk rigtig meget på mode lige i øjeblikket. Vent i 2 sekunder. Jeg kan lige fortælle jer, hvad det hedder. Det står nemlig i det her blad. Wow. Ej, det er lidt sådan et egoistisk, selvegoistisk, at jeg har købt det mønster, fordi det var på mode. Nej, jeg har ikke købt det, fordi det var på mode. Jeg har bare været virkelig glad for det der mønster siden. Okay, så var det et andet blad. Nå, det er også lige meget. Det der, hvor det er sådan en nærmest bøjet dråbeform. Og det synes jeg er mega flot. Så ja, det var jeg rigtig glad for at have købt. Og det ligner faktisk lidt natbukser. Det irriterer mig lidt. Men bare man finder på noget fedt sammen med, så skal det nok blive godt. Så ja, det var egentlig, hvad jeg havde købt sådan i dag. Jeg kender ikke det der. Nej, det laver en anden video. Men ja, jeg er rigtig stolt af mig selv lige nu, bortset fra den her. Det var virkelig et fejlkøb. Men så kan jeg bruge den til min video. Jeg er i gang med at samle fortrydelseskøb ind til en video med ting, jeg fortryder, jeg har købt. Så. Ja. Kunne have det. But you put on quite a show. Jeg er den på hjernen. Nå. Ja. Og jeg kan jo ikke bytte den, fordi jeg købte den på tilbud. Fordi det var en sidste vare jo. Ej, så skulle jeg købe den der Burt's Bees i stedet for mig. Jeg ærger mig så meget, når jeg køber forkerte ting, mand. Ej, hvor er det dog irriterende. Nå, jeg tror, jeg vil gå i gang med at lave nogle produkter selv til mine. Så jeg kan få dem fyldt op, de her 4. Ja, det vil jeg nemlig. Og jeg skal tisse. Så jeg slutter nok af nu. Ja. Tschüss. Vi ses.